Hej, vi er gruppen Hotel, og jeg vil her præsentere vores IoT-projekt. Vi har lavet et mødelokalsystem, som skal kunne fortælle, om der er folk inde i et mødelokale på et dashboard, ligesom det I ser her. Hele ideen det er, at man skal kunne se, om mødelokalet er i brug, uden at man fysisk skal bevæge sig ind i lokalet. Setupet er, at vi har en passive infrared sensor, en PIR-sensor, siddende på døren. Når den bliver triggeret, så starter en millimeter wave sensor med at tjekke, om der er mennesker i det her lokale. Vores PIR-sensor sidder til en M5-stack enhed for at kunne kommunikere med vores server, som er hostet eksternt i Google Cloud Services. Og tilsvarende har vi vores millimeter wave sensor sat til en Raspberry Pi 4 model B, for at den kan kommunikere med vores server. Først vil jeg lige starte med at lave en hurtig oversigt her af vores dashboard. Som man kan se, så har vi lavet muligheden for, at man kan tilføje flere værelser. Det her det er vores eksempelværelse, som er live sat til vores sensor. Der har vi øverst heroppe en status, hvor man kan se, om det er occupied eller ej. Så har vi information fra vores PIR-sensor. Man kan se, hvornår den sidst er blevet trigget. Hernede har vi vores millimeter wave sensor og dens output. Presence, det bliver så ændret til et 1-tal, hvis der er nogen til stede derinde. Og den skifter så til status aktiv, hvis det er, at PIR-sensoren er blevet trigget. Jeg vil lige give jer en hurtig oversigt, hvor vi kan se setupet for vores testsystem. Her har vi døren til mødelokalet, hvor der sidder en lille M5-stack enhed med en passive infrared sensor på. Så når man går forbi den, så kommer man ind i mødelokalet, hvor vi herovre i hjørnet har sat vores Raspberry Pi med millimeter wave sensoren fast. Så nu laver jeg lige en lille demonstration af, hvordan det virker. Så kan I se, nu kan vi se, at når man trigger sensoren, så bliver den aktiv i 10 sekunder, hvor den så fortæller, om der er nogen inde i lokalet. Nu gik jeg så ud af lokalet igen, så statusen den er not occupied. Når jeg så går forbi sensoren, sådan der, så skifter status til aktiv, og så kan vi se, at statusen den ændrer sig til occupied, finder jeg inde i lokalet. Tilsvarende, så når de 10 sekunder er gået, så skifter den så til inaktiv igen, fordi at så er det 10 sekunder siden, at PIR-sensoren er blevet triggeret. Tilsvarende, når jeg forlader lokalet, så skifter den tilbage til aktiv stadie. Og nu er jeg ikke inde i lokalet mere, så nu står lokalet som not occupied. Og ligesom før, så venter man 10 sekunder, og så skifter statusen på millimeter wave sensoren til inaktiv, fordi de 10 sekunder siden triggeret på PIR-sensoren er gået. Og det skete så der. Det var en hurtig demonstration af, hvordan vores system det virker.